Vi skal lytte til Guds ord. Og jeg begyndte egentlig at lave sådan en lille sød adventsprædiken, men den udviklede sig. Vi skal starte med at slå op i Lukas, det andet kapitel fra vers 25. Og indimellem en sjælden gang, så føler man det nødvendigt at have en bibelundervisning eller en prædiken, som ligesom går lidt ud over menighedens opbyggelse. Man kigger lidt ud i verden på, hvad der sker, og tvinger os til at tage stilling til nogle af de ting, vi ser. Vi er gået ind i adventstiden, og hvis I spørger mig normalt, så vil jeg sige, at det er for sent, når julen først går i gang i september. Men i dag må jeg anerkende og erkende, at vi har jo en advent. Vi har jo ikke jul. Advent starter den 4. søndag før jul, og den bliver ved indtil den 24. om aftenen. Så vi har ikke jul før den 24. om aftenen, og julen var så i 12 dage frem til 6. januar. Og det advent går ud på, det er en stille forventning, en stille forberedelse, en stille eftertanke. Alt det modsatte af det, som vi ellers oplever i en moderne jul, i dagene i november og december måned. Det er en stille tid til meditation og eftertanke. Og når vi fejrer advent, så rummer det både, at vi mindes den tid, da man forventede Jesu første komme, og så rummer det også det, at vi er i forventning om, at Jesus skal komme igen. Så det er det, advent går ud på. Det er, at vi i vores stille tanker mediterer og er i eftertanke om, at den Herre, som har været her en gang, han kommer igen. Og i Danmark har vi en tradition med adventskransen, og der hører faktisk noget til de 4 lys. For når vi tænder det første lys, så handler det om håb. Så vi mediterer og beder over det håb, vi har fået i Kristus, og det håb, som vi venter skal komme tilbage en dag. Når vi tænder det andet lys, så er det fred. Når vi tænder det 3. lys, så er det glæde, og når vi tænder det 4. lys, så er det kærlighed. Så hele adventstiden, den handler om nogle af grundelementerne i den kristne tro. Håb, fred, glæde og kærlighed. I forventningen om Kristi genkomst. Lad os prøve at læse i Lukas 2, 25-38. I Jerusalem var der en mand ved navn Simeon. Han var retfærdig og from og ventede Israels trøst. Helligånden var over ham, og den havde åbenbaret ham, at han ikke skulle se døden, før han havde set Herrens salvede. Tilskyndet af ånden kom han til templet, og da forældrene kom ind med barnet, Jesus, for at gøre med ham, som det var sædvane efter loven, tog han barnet i sine arme og lovpriste Gud. Herre, nu lader du din tjener gå bort med fred efter dit ord, for mine øjne har set din frelse, som du har beredt for alle folk. Et lys til åbenbaring for hedninger, og en herlighed for dit folk Israel. Hans far og mor undrede sig over det, der var blevet sagt om ham, og Simeon velsignede dem og sagde til Maria, hans mor, se, dette barn er bestemt til fald og oprejsning for mange i Israel, og til at være et tegn, som modsiges. Ja, også din egen sjæl skal et sværd gennemtrænge, for at mange hjerters tanker kan komme for en dag. Der var også en profetinde ved navn Anna, en datter af Fanuel af Ashers stamme. Hun var højt oppe i årene. Som ung jomfru var hun blevet gift og havde levet 7 år med sin mand, og hun var nu en enke på 84. Hun forlod aldrig templet, men tjente Gud nat og dag med faste og bøn. Hun trådte frem i samme stund, priste Gud og talte om barnet til alle, der ventede Jerusalems forløsning. Amen. Så på Jesu tid var der en stor forventning om, at Messias skulle komme. Men det var ikke alle, der forventede det samme. Der var dem i Israel, som levede et stille og religiøst liv. De gjorde det, der skulle gøres i templen. De levede med deres renselser og deres ofringer og deres afholdelse af sabbaten, men de havde egentlig ikke nogen forventning om en Messias. Så var der dem, der forventede en præstlig Messias, sådan en som Aaron, der skulle komme igen og være en del af hele tempeldyrkelsen. Der var nogen, der ventede en profetisk Messias efter Moses, eller efter Elias, som skulle komme og sætte sig på Moses læresæde og lære Israel. Der var dem, der mente, at der skulle komme en kongemessias efter David, altså en politisk Messias, som skulle føre Israel ind i deres højtid igen, ind i deres guldalder.
Og så var der dem, som forventede en apokalyptisk kriger, en militær leder, som med magt og dominion skulle være en befrier af Israel, som jo var underlagt Rom. Og de to sidste her, krigeren, den militære leder og kongen, den politiske leder, det var mange, der ventede, at Messias skulle blive sådan en. Og de havde jo set, at det kunne lykkes, for 160 år før, der havde makkabæerne smidt syrerne og grækerne ud, som havde besat Israel. De havde genopbygget Jerusalem, og de havde befriet Jerusalem, de havde renset templet, og i 80 år, der var jøderne, der havde de deres egen konge, kan man sige, og deres eget rige. Så nu mente de, at de havde en forestilling om, at når Messias kom, så ville han befri dem fra romerne. Og de havde en mening om, at de skulle selv være hans følgere. Og i alt det her virvar af forventninger og fordomme om Messias, så finder vi to i Bibelen. To gamle mennesker i templet, Simeon, som var retfærdig og from, og ventede Israels trøst, og Anna, som var 84 år, og dagligt og natligt tjente i templet med faste og bøn. Vi kalder dem de stille i landet, og det kan måske forvirre nogen, fordi der står kun om de stille i landet et sted i Bibelen, og det er i salme 35:20. Men det her begreb, de stille i landet, de bliver nævnt mange steder i Bibelen, bare med nogle andre ord. De stille i landet, det er de ydmyge, de sagtmodige, de undertrykte, de fattige, de hjælpeløse, de retfærdige, de trofaste, der sætter deres lid til Gud. De, der venter på Herren, de, der ikke bruger vold, de, der ikke har politisk eller økonomisk magt. Kort sagt, Guds trofaste rest i en voldelig samfund. Så de her to stille i landet, de fik lov til at se Messias i templet. Johannes, han siger sådan her i det første kapitel: Jesus var i verden, og verden var blevet til ved ham, men verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Så Johannes, han siger, at mange af dem, som havde en forventning om Jesus, eller om Messias, de kunne ikke kende ham, da de så Jesus. Farisæerne kunne ikke kende ham, saddukæerne kunne ikke kende ham. Verdens herskere kunne ikke kende ham. Kejser Augustus og kong Herodes og Pontius Pilatus, alle dem, der sad inde med den politiske og den militære og den religiøse magt, de kunne ikke kende Jesus, da han kom. De kendte ikke Messias. De eneste, som kendte Jesus, det var de stille i landet. De genkendte Messias. Og Jesus havde jo ikke engang gjort noget endnu. Han har ikke engang sagt noget endnu. Han var et lille barn, der ikke engang havde taget sit første skridt. Og alligevel kunne de stille i landet kende ham. Amen. De så, hvem han var. Og det her, det er vigtigt, når vi taler om forventning. Også når vi taler om forventning om, at Jesus skal komme igen. De havde samme sindelag. De havde samme karakter. På engelsk siger man, it takes one to know one. I gamle dage sagde vi, ånd søger ånd. Den ånd, du er af, det er de mennesker, du samler omkring dig. Så de stille og ydmyge i landet, da de så den lille spæde Jesus, så var der ånd, der mødte ånd. De så, at de var af det samme. De så, at det her, det er den Messias, som vi forventer. Så når vi nu holder advent, og vi skal bruge tiden på stilhed og eftertanke og selvreflektion, så handler det om, at jeg har eftertanke omkring min stilling, og mit sindelag. Kan jeg kende Jesus? Den Jesus, som er fremstillet i evangelierne. Kan jeg kende ham i min hverdag? I Esajas siger Gud sådan her til Israel: dine ledere er rebeller. De forsvarer ikke den faderløse og tager sig ikke af enkens sag. Derfor siger Herren, jeg vil hævne mig på mine modstandere. Hvis vi skal overføre det til kirken, så lyder det sådan her: kirke, dine ledere er oprørere. De er insurrectionists. De er rebeller. Og jeg vil hævne mig på dem, for de er blevet mine modstandere. Og så går Gud videre og siger, hvorfor er kirkens ledere blevet mine modstandere? Og så siger han, det er fordi, at de forsvarer ikke de faderløse, og de tager sig ikke af enkerne. Så Gud har allerede Israel, men han kan sige det samme til kirkerne, at kirkernes ledere bliver Guds modstandere i det øjeblik, at de får et andet evangelium.
end det evangelium, der har givet til fattige og undertrykte og syge og enker. Amen. Det er det evangelium, vi har fået. Prøv at se Jakob kapitel 5. Det eneste håb, jeg har med den forkyndelse i dag, det er, at vi stadig er venner, når jeg er færdig. Jakob 5, 1-6. Og nu, I som er rige, I skal græde og jamre over den elendighed, der skal komme over jer. Jeres rigdom er rådden, og jeres klæder er mølætte. Jeres guld og sølv er dækket af rust, og den rust vil vidne mod jer. Og som en ild vil den fortære jeres kød. I har samlet jeres skatte til de sidste dage. Tænk på, at den løn, I har unddraget arbejderne, der har høstet jeres marker, skriger til himlen. I den første bog i Bibelen, der var det jo martyrens blod, der skreg til himlen. Her der er det faktisk de arbejdere, der bliver snydt for deres løn af de rige. Det er dem, der skriger til himlen. Og høstfolkenes råb har nået herskers herres ører. I har levet mageligt over dådet her på jorden. I har fedet jer selv op til slagtedagen. I har dømt og dræbt den retfærdige, mod jer er han værgeløs. Det står i Jakob i Nye Testamente. Og vi tænker, at når Jesus han siger, at det er lettere for en kamel at gå igennem et nåleøje, end for en rig at komme ind i Guds rige, så tænker vi så, det er sådan symbolsk, han mener det. Det er sådan relativt. Han mener det nok ikke så slemt. Og der var jo også en lille hul i muren ind til Jerusalem, hvor den rige også kunne komme igennem, hvis bare han ville. Det er så blevet så eftertrykkeligt modbevist, at sådan et hul fandtes ikke. Så alle vores forklaringer om, hvordan de rige skal komme ind i Guds rige, bliver lidt svært. Og Jesu ord om, hvor svært er den, der har magt og rigdom, hvor svært det er for ham om at komme ind i Guds rige, det er ikke bare noget, Jesus siger i en sætning. Jakob tager det op i slutningen af Bibelen, og så tværer han det ud så grandgiveligt, så der er ikke noget at tage fejl af. Vi er så heldige, at det ikke er fordi Gud ikke vil frelse den rige, men det er fordi, at vi er, hvor vores skat er, der er vores hjerte og vores sjæl. Så hvis vores skat er her på jorden, så er vores hjerte her også. Og heldigvis så siger Jesus, for mennesker er det umuligt, men for Gud er alting muligt. Så det er muligt. Det her det er bare et evangelium, som ikke prioriterer rige og mægtige og indflydelsesrige. Det er et evangelium, som ikke prioriterer dem, der har militær og økonomisk og religiøs magt. Det er det evangelium, vi forkynder. Vi siger, at Markus er det første evangelium. Det er faktisk ikke rigtigt, for der fandtes et evangelium, som går forud for både Markus og Matthæus og Lukas og Johannes. Rom var en republik, og man kan godt sammenligne Rom lidt med vores vestlige verden i dag. Der var en vis form for demokrati. Det var senatet, der bestemte. Der var ikke nogen diktator. Men man valgte folk til senatet. Der var en vis form for folkevalg. Og så i år 49, så siger Julius Caesar, det vil han ikke finde sig i. Han vil være kejser, han vil være diktator, han vil være mere end det, han vil være Gud selv. Så han ødelægger republikken, mere eller mindre, og udråber sig selv som diktator. Og inden da, der har republikken, og det vi måske kan kalde demokratiet, det er lige så langsomt eroderet. Fordi at enorme rigdomme er gået til nogle få familier og nogle få indflydelsesrige. En elite. Oligarker. Romigarker, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Der var en voksende social ulighed, og der var politiske generaler, der hver havde deres egen private hær. Så hele republikken og demokratiet, det endte ud i kaos. Og der gik Caesar ind og sagde, det er mig, der bestemmer. Det gjorde han kun i 5 år, så blev han jo myrdet af Brutus. Og da man åbnede Julius Caesars testamente, så stod der i det Octavius. Det var hans grandnevø, en helt ung mand. Han er min adoptivsøn. Han skal overtage efter mig. Så Octavius,
Han skulle overtage efter Octavius. Han skulle overtage efter Julius Caesar. Og Octavius, han tog sig navnet Augustus. Det betyder den ophøjede. Det betyder, at han var et eller andet sted mellem menneske og Gud. Så da han blev til Augustus, så kender vi ham pludselig, for så er han en del af julefortællingen. Han er den kejser Augustus, som skrev alverden i mandtal. Og Julius Caesar kender vi fra nogle andre meget vigtige skrifter. Asterix og Obelix. Så får vi dem ligesom sat i perspektiv. Julius Caesar og Augustus Julius. Og Augustus Julius, han var fredsfyrsten. Han indførte fred i Rom efter 200 år med krige, både udefra og borgerkrige indeni. Så indstiftede Augustus Caesar den store fred, Pax Romana, som holdt ved i 200 år. Og han siger om sig selv sådan her. Den dag, den guddommelige Augustus blev født, den dag var for verden begyndelsen på evangeliet. Så vi har et evangelium før de 4, vi kender i Bibelen. Vi har nemlig Augustus Caesars evangelium. Og han siger, at den dag, jeg blev født, der var det begyndelsen på evangeliet for hele verden. Han kalder sig selv Divifilius, Guds søn, fordi han var adoptivsøn af Julius Caesar. Og fordi han sagde, at Julius Caesar, han er guddommelig, så må jeg være den guddommelige søn. Jeg må være Guds søn. Dengang, da Caesar døde, der var der en komet, som alle så. Og Augustus, han sagde, at den komet, det var Caesars sjæl, som får hjem til det guddommelige. Og det var et bevis på, at Caesar var guddommelig. Og når Caesar var guddommelig, så var Augustus Caesar også guddommelig. Hvor er jeg glad for, at der sidder nogen og tjekker alle de her. Er det nu også rigtigt? Var der et evangelium før Markus evangeliet? Det er fint nok. Det var enormt vigtigt, at Augustus Caesar, han fik sagt, min kejserdømme er guddommeligt forudbestemt. Det var første gang, at man i Romerriget havde et teologisk argument for en politisk kejser, altså et politisk herredømme. Det var en revolution. Og han ændrede sådan, før der var folket, der skulle de være loyale over for senatet og republikken. Nu skulle de være loyale over for kejseren. Før skulle soldaterne være loyale over for senatet og republikken. Nu skulle de være loyale over for præsidenten. Over for kejseren. Over for kejseren. I'm the chosen one, sagde han. Nej. Det var en amerikansk præsident i moderne tid, der sagde det. Men han sagde noget lignende. Jeg er den udvalgte. Kong Kyros. Han bragte fred, men den fred, han bragte, det var med militær kontrol. Det var med undertrykkelse. Det var med brutalitet. Den fred, han bragte, den blev bragt via tusindvis af korsfæstede i Rom og i hele Romerriget. Den fred, han bragte, det var det, man kunne kalde fred gennem styrke, som der også er andre, der har brugt for nylig. Augustus, han sagde om sig selv, at han var den, der lukkede fredens døre. I Rom var der et stort tempel for guden Janus, og det tempel havde nogle store porte, og de porte, de stod åbne i krigstid, og de stod lukket i fredstid. Og i 200 år, der har de stået åbne næsten hele tiden. Så Augustus, han kunne sige, jeg har indført fred. Jeg har indført tusindårsriget, den varede 200 år. Og jeg har lukket portene en gang for alle. Jeg alene genoprettede staten fra ruin med alle folks samtykke, sagde han. Jeg alene har gjort det. I alone can fix it. Er der andre, der har sagt også. Han siger om sig selv, jeg rensede senatet for dem, der ikke var værdige til det rang. Han drænede sumpen. Det var det, han sagde. Provinserne leverede rigdomme og folk til soldater, og de blev suget ind i centrum, hvor en elite omkring kejseren blev mere og mere rige og mere indflydelsesrige.
Der var flere og flere soldater i gaderne, fordi de soldater, der skulle blive veteraner, der var en regel om, at de skulle til Rom, for at få lov til at få den jord, som var deres pensionsopsparing. Så Rom var fyldt med soldater i gaderne, der var synlige. Også soldater, der skulle på pension i civilt. Og det Augustin gjorde, det var, at han bragte 3 ting sammen. Politisk magt, militær magt og religionsmagt. Hans evangelium var et politisk evangelium. Det var et politiseret evangelium. Når han talte om sig selv, og det har man fra inskriptioner, så skrev han, den guddommelige Augustus, dette er, hvad han gør. Og det bliver opsat på templer og rundt omkring. Jeg er rigets frelser. Jeg er Guds søn. Jeg er Kyrios herre. Det er mig, der har givet fred. Jeg er den, der har genoprettet orden. Og så det, han var allermest glad for måske. Jeg er rigets ypperste præst. Pontifex Maximus. Ved I, hvem der bærer den titel i dag? Paven. Nej, det er paven, der bærer den titel i dag. Pontifex Maximus. Jeg er genopretter af republikken. Make Rome great again. Det var noget af det, han sagde om sig selv. Og han lod som om, at senatet stadigvæk havde magt. Han lod som om, der stadigvæk var folkevalg. Han lod som om, at republikken stadigvæk var sådan, som den altid har været. Og i virkeligheden så beholdt han alt magt for sig selv. Han var diktator. Og han havde al magt. Det er kejserens evangelium. Det er magt, og det er dominans. Og midt i det her, hvor alle troede på kejserens evangelium, at det var det satte evangelium, så skriver Markus, kejseren han havde skrevet sådan her, den guddommelige Augustus' fødselsdag, den dag han bliver født, var for verden begyndelsen på evangeliet. Og i en tid, hvor alle troede på det, så prøv lige at slå op i Markus 1:1. Markus 1:1. Her skriver Markus, dette er begyndelsen på evangeliet om Jesus Kristus, Guds søn. Markus evangeliet, det er langt mere provokerende, end vi samtidig tænker. Det her, det kunne koste ham hovedet jo. For hvor alle er enige om, og dem, der ikke er enige, de kunne både blive retsforfulgt og korsfæstet og alt muligt. Alle er enige om, at begyndelsen på evangeliet, det er kejser Augustus Caesar. Og så skriver Markus her, dette er begyndelsen på evangeliet om Jesus Kristus. Han er Guds søn. Så Augustus Caesar, bare fordi han er adopteret af Julius Caesar, det gør ham ikke til Guds søn. Guds søn, det er Jesus Kristus. Amen. Det er et helt andet evangelium, som Markus starter på her. Og han skriver videre, Markus, i henhold til Esajas. Så Markus, han skriver han er så ivrig, så det er ikke engang sætninger. Den første sætning her, det der er begyndelsen på evangeliet om Jesus Kristus, Guds søn, det er ikke engang en sætning på græsk. Det er sådan noget, han skal have det sagt. Han skal have det skrevet. Nej, det her er evangeliet. Om Jesus, en tømmersøn fra Nazareth i udkanten af Romerriget. Han er Messias, han er Kristus, og han er Guds søn i henhold til Esajas, altså i henhold til profeterne fra det gamle testamente. Og så fortsætter Markus med at skrive om dåben, da Jesus bliver døbt. Og da han står op af vandet, så står der, at himlen er flængedes. I ved normalt, når vi får en åbenbaring, det er det, der ligger i ordet, så åbnes himlen en åbenbaring. Himlen åbnes, og når vi er færdige med vores åbenbaring, så lukkes himlen af igen. Men det er ikke det, Markus vil sige her. Han vil sige, at himlen er flænges, og der er ikke noget, der bliver det samme igen. Himlene står åben efter den tid her. De gror ikke sammen, og de bliver ikke syet sammen. De er flænget en gang for alle, ligesom forhænget senere bliver flænget. Det er en ny tid. Kejseren Caesar, han har sagt, jeg er den nye tid. Vi laver en ny kalender, og begyndelsen skal være mig. Markus, han siger her, der kommer en helt ny tid, og den kalender, vi har i dag, den har sin begyndelse i Kristus, og ikke i Augustus
Cæsar. Og så skriver Markus, at da han steg op af vandet, så flængedes himlen, og så lød der en røst fra himlen: du er min elskede søn, i dig har jeg fundet velbehag. Så Markus skriver, det er ikke kejseren, der er Guds søn, men Gud selv har fra himlen sagt, at Jesus Kristus er hans søn. Amen. Det er et andet evangelium. Og det er vildt, når nu Markus evangeliet i virkeligheden er det evangelium, hvor Jesus er skjult. Prøv at læse hele Markus evangeliet. Alle dem, der får et møde med Jesus, de får at vide af Jesus: du skal ikke sige noget. Du skal ikke sige, hvem jeg er. Du må ikke sige, at jeg er Messias. Så det bliver holdt som en hemmelighed helt hen til korset. Og jeg tror, det er fordi, at alle havde så mange fordomme om, hvem Messias var, så med det samme, at der var nogen, der sagde, at Jesus er Messias, så var det alle deres egne tanker, de væltede over på Jesus. Så når Jesus siger, at I må ikke sige, at jeg er Messias, så er det fordi, han vil have, at de skal se, hvem han er. Hvem er Jesus? Og de skal lære ham at kende. Og så senere ved korset, så skal de finde ud af, at det var jo ham, der var Messias. Og der er et plot twist her. Det er den første ved korset, som finder ud af, hvem Jesus er, da Jesus hænger på korset. Det er en officer fra Augustus' egen hær. Det er en romersk soldat, som ser Jesus, og som siger, sandelig, denne mand var Guds søn. En af Augustus' egen soldater, han er den første, som opdager, at det ikke er Augustus eller hans efterkommere, men det var Jesus, der var Guds søn. Og det er den ultimative kontrast imellem de to. Matthæus fortsætter: Cæsar havde jo en komet, der tolkes som hans guddommelighed, og Matthæus fortæller i hans evangelium, at der er en stjerne, der leder de vise mænd. Det er ikke bare en propagandastjerne, hvor man kan tolke den og sige, om det betyder det og det, men det var en stjerne, der rent faktisk var Guds handling og ledte mennesker til Jesus. Lukas ude på markerne med hyrderne, da englen kom, så siger englene til ham: ære være Gud i det højeste, og på jorden fred til mennesker med Guds velbehag. Han siger, nu er der kommet fred. Det siger han ind i en verden, hvor alle de ved, August Cæsar, det var ham, der bragte fred. Og så kommer englen og siger til de svageste i samfundet, han siger til dem, der er ikke nogen fred, men fra i dag, er der Guds fred på jorden. For Guds fred finder du kun i Kristus Jesus. Så vi har de her to konkurrerende fortællinger, de to modsatrettede evangelier. Johannes han siger, at Jesus forstod, at de ville komme og tvinge ham til at være konge. Derfor trak han sig tilbage til bjergene alene. Prøv lige at høre her. Den ene sætning er nok til at vide, hvilket evangelium du og jeg skal følge. De ville gøre Jesus til konge, og han sagde, jeg vil ikke være en politisk magtfaktor. Jeg vil ikke være en militær magtfaktor. Det er ikke det, jeg er kommet for. Så når kristne i dag kommer og siger, at kristne skal være politiske, indflydelsesrige magtfaktorer, så er det totalt modsat det evangelium, som blev forkyndt om Jesus. Amen. Jesus ville ikke have noget som helst med det at gøre. Jesus han siger, mit rige er ikke af denne verden. Var mit rige af denne verden, ville mine tjenere have kæmpet. Men de kæmpede jo ikke. Fordi Guds rige er noget helt andet. Det evangelium, vi står for, er noget helt andet. Jesus han siger, slår nogen der på den ene kind, så vend den anden til. Min far han er gammel bokser, så sagde han, du har kun to, så du vender den anden til, så står der ikke mere, sagde han. Slår nogen der på den ene kind, så vend den anden til. Fordi det er det sindelag, Jesus er af. Det er det sindelag, Jesus er af. Vend den anden kind til. Det var det, han gjorde, da han til sidst hang på korset. Og så tænker jeg sådan på Donald Trump Jr., som ved et stort stævne med tusindvis af mennesker ved Turning Point USA, altså over for tusindvis af kristne, siger, vi har vendt den anden kind til i lang tid, og vi har aldrig fået noget ud af det. Så nu skal det være slut. Og så tænker jeg sådan, når Jesus siger, at vi skal vende den anden kind til, så er det ikke for, at vi skal have noget ud af det, vel? Det er jo ikke derfor. Det er jo fordi, at det er Kristi sindelag, og det er vores sindelag. Så når vi taler om forvandling, om sindsforvandling, så taler vi om, at vi var engang nogen, der ikke ville vende den anden kind til.
Og så er vi gået ind i en sindsforvandling, efter vi er blevet født på ny, sådan at vi bliver mere og mere kristuslige. Vi bliver mere og mere dem, der vender den anden kind til. Det er den normale forvandling. Det, der blev sagt til alle de kristne her, det er, at forvandlingen den er modsat. Det er, at nu har vi vendt den anden kind til nok. Nu er der nogen, der skal have på tæven. Men det har ikke noget med vores evangelium at gøre. Det er et andet evangelium. Jesus han siger, I ved, at de, der anses for at være folkenes fyrster, de hersker. Sådan skal det ikke være blandt jer. Den, der vil være stor, skal være jeres tjener. Det er så radikalt, og det er så skarpt, og det er så sort-hvidt, så der er egentlig ikke noget at tage fejl af. Det evangelium, vi har, det er tjenende evangelium. Det er et anti-magt evangelium. Det er et antidominans evangelium. Paulus han siger, at vi har fået fred ved Kristi blod. Kejseren havde oprettet fred i Romerriget ved at udgyde alle andres blod, og det var meget blod, han udgød. Paulus siger, at den fred, vi har fået fra Gud selv, den har vi fået ved, at Jesus ikke har udgivet andres blod, men har udgivet sit eget blod, da han døde på korset. Så da Jesus kom første gang til sine egne, og han begyndte at undervise om hans rige, og dem, der hører hans rige til, så underviser han om ydmyghed, tjenersind, radikal kærlighed, tilgivelse uden grænser, villighed til at lide, ikke magtsøgende, renhed i hjertet, fokus på de svage, afvisning af rigdoms korrumperede magt, selvfornægtelse, mod til at miste livet for evangeliet, fredssind. Det er diametralt modsatte af August Caesars evangelium. Så det er det, der er kontrasten. Og de to evangelier her, de har fulgt kirken. De to evangelier er faktisk blevet forkyndt inde i kirken, op igennem hele kirkehistorien. Og op igennem hele kirkehistorien har kristne skulle tage stilling til, vil vi følge Caesars evangelium, eller vil vi følge Kristi evangelium? Og mange har fulgt Caesars evangelium. Og vi står stadigvæk i det svar, eller i det, vi står stadigvæk i den situation i dag, at vi skal tage en stilling til det. Dengang, da korstogene var mainstream, da alle kristne vidste, at hvis du er kristen, så skal du selvfølgelig ud og slå folk ihjel, det er jo klart. Det hører til det almindelige kristne liv. Hvis man lige havde levet dengang, og skulle skrive om det almene kristne liv, så ville det være det, at vi skulle ud og slås for Jesus, og vi skulle ud og slå ihjel. Det var kejserens evangelium, som var det mægtigste i kirken på det tidspunkt. Og midt i det, der fremstår Frans af Assisi. Og Frans af Assisi, han var ikke politisk, men han prædikede fredens evangelium. Han var modstander af vold. Han sagde, brødre, Herren har sendt jer ud for at være fredens mennesker. Forkynd evangeliet ved eksempel, ikke ved sværd. Vind hjerter gennem kærlighed, ikke gennem magt. Så hvor korsfarerne de søgte fjender, de kunne bekæmpe, så søgte han fremmede, som han kunne elske. Så hele hans liv, Frans af Assisi, det var en modsætning til det evangelium, som lød i hele kirken. Kejserens evangelium om magt og dominans. Og under det 5. korstog, der fulgte han med. Og midt under kampen, muslimerne stod på den anden side, de kristne stod her, de kristne korsfarer. Så gik han uden våben og uden livvagter, så gik han ud igennem slagmarken og over på den anden side, over i den muslimske lejr. Og alle vidste, at han ville blive slået ihjel derovre. Og han blev også arresteret, og så blev han ført hen foran sultanen. Og sultanen forventede en farlig, højere ekstrem, broderne mega-kristen. Men det han så, sultanen, det var i stedet for en Frans, som talte med mildhed og respekt og gudstro, og forkyndte evangeliet for sultanen. Så Frans af Assisi, han var gået igennem kampen, og nåede frem til sultanen og bragte ham Kristi evangelium. Og sultanen, han blev så overvældet, ikke bare over det, han sagde, Frans af Assisi, men over hele hans måde at være på, hans fredelige væsen, hans ærlighed, at han ikke henrettede ham, men at han sendte ham tilbage med ære.
til de kristne. Dengang, da Columbus rejste mod Amerika, da han opdagede Amerika, hedder det, selvom der var folk der i forvejen, der allerede havde opdaget det. Der var det almindelige kristen logik, at alle rejser til Amerika, at det var på en eller anden måde de kristnes magt, som skulle udfoldes der. Columbus, han mente selv, at det var Guds plan. Han mente, at hans rejser, de var guddommeligt inspireret. Allerede året efter, han rejste ud første gang, så udstedte kirken en bulle, som legitimerede, som gjorde en retfærdiggørelse, en guddommelig retfærdiggørelse af alt, hvad Columbo og hans mænd, de gjorde. Og Columbus, han lavede arbejdskraft ud af de indfødte. Han førte dem i slaveri. Der var så meget vold, så mange overgreb og så mange henrettelser, så dem, der har skrevet øjenvidnerne, de siger, at de har aldrig nogensinde set sådan en ondskab. Og den lokale befolkning, der talte et sted mellem 300.000 og 1 million, de var reduceret på nogle få år til bare nogle få tusind på grund af Columbus, som mente, at han var udsendt af Gud. Så det var en hel kirke, som forkyndte kejserens evangelium. Og midt i det var der en præst, som hed Bartolomé de las Casas, som stod op. Den første kristne, som stod op imod det, der skete. Og jeg tænker, vi står i samme valg i dag. Hvad er det for et evangelium, vi vil stå for? Slaveriet i USA var skabt af almindelig kristendom. Kvækerne kæmpede imod det. Allerede i 1688 sagde kvækerne, man kan ikke have andre mennesker som slaver. Og jeg ved godt, at vi samtidig undskylder folk i historien. Vi siger, at de er jo et produkt af deres egen tid. De kan jo ikke gøre for det. Men op igennem hele USA's historie, der har du haft kvækerne, der har sagt, du kan ikke behandle andre mennesker sådan. De er alle et lys fra Gud. Du kan ikke have slaver. Så der er ingen undskyldning for alle slaveejerne. For der var mennesker på deres tid, som sagde, at det her, det er imod Kristi evangelium. Det er et andet evangelium. Raceadskillelsen og undertrykkelsen af de sorte i USA er en kristen opfindelse. Martin Luther King stod op imod det. I Mussolinis Italien var der en aftale med den katolske kirke, at den fik privilegier, og til gengæld så legitimerede den fascisternes regime. Og der var også kristne, der stod op imod det. I Nazi-Tyskland blev den lutherske kirke splittet. Størstedelen kaldte sig Deutsche Christen. Og det var den del af den lutherske kirke, som holdt med Hitler. De mente, at kristendommen skulle renses for jødiske elementer, at Jesus ikke var jøde, men arisk, at kirken skulle tjene nationen og fyrens mål. Og så var der bekendelseskirken, den anden del, som ikke gjorde noget. Og som sagde, at det er ikke kirken, der skal gøre noget. Og så har du Dietrich Bonhoeffer og Martin Niemöller og Karl Barth, som gik ind og sagde, det er et andet evangelium, end det vi har fået overdraget. Og det, der er specielt ved de tre, det er, at de to, det man kalder en læremæssig eller en teologisk, et teologisk opgør. Det handler ikke kun om frihedskæmper i Danmark, det handler om også, at hvad er forkyndelsen i kirken? Hvad er det for et evangelium, vi forkynder? Og så kommer vi op til i dag. Vi ved jo godt, at religionen er på fremmarch. Vi kender muslimerne, som nogle steder slår alle ihjel, der ikke ligner dem selv. Vi hører ikke så meget om Indien, men der er jo en nationalistisk, hinduistisk vækkelse i gang, som gør, at kristne bliver overfaldet på gaden og bliver sat i fængsel og mister hus. Det sker hver eneste dag i Indien. Men inden for de kristne sker der det samme. Den russiske ortodokse kirke er i gang med en nationalistisk kristendom. De er Putins støtter, og de er hans ideologi forstået på den måde, at den russiske ortodokse kirke siger, at krigen i Ukraine er en åndelig krig.
Ukraine er antikristelig og på vej mod at blive satandyrkere. Så derfor går de russiske præster ind og salver og legitimerer angreb og overgreb. Man har også fundet ud af, at de har støttet deportationen af ukrainske børn igennem såkaldte evakueringsprogrammer. Den russiske kirke har en teologi, der hedder Ruski Mir, den russiske verden. Og det, der er deres store utopi, deres store mål, det er, at Hvide Rusland og Ukraine og Moldavien og dele af Polen skal lægges ind under Rusland. Det er kirkens budskab. Det er deres evangelium. Og når vi så kommer til USA, så er det akkurat samme tendens i dag. Et andet evangelium, end det vi har overført, og vi har fået overdraget fra Kristus. Og det kan være lidt svært, når jeg taler med danske kristne, så siger de, men det er jo bare kristne. Men det er en bestemt teologi, det er et bestemt evangelium, som bliver forkyndt. Vi, der har været med tilbage fra 80'erne, vi kan jo se, at det her, det har ligesom opsummeret sig, at det har vokset fra trosbevægelsen, fremgangsteologien, Kansas City-profeterne, andre mærkelige profetskoler, Dominion-teologi, Kingdom Now, revisionisme, Guds manifesterede sønner, den nye slægt, Joels hær, rekonstruktionisme, Seven Mountain Mandate, de 7 bjerges mandater. Alt det, der er vokset fra 80'erne, op igennem 80'erne, 90'erne og 0'erne, der tænkte vi bare, om det er bare forkyndelse mod forkyndelse. Det er 2 evangelier, der står over for hinanden. Det er vi forkynder, og det er de forkynder. Men lige pludselig efter 2016, så ser vi, at alle de her folk, som har arbejdet sig op siden 80'erne, det er sådan her, det ser ud, når de får politisk magt. Så ser det sådan her ud. Det er deres teologi, det er deres evangelium. De 7 bjerges mandat, det går ud på, at kristne skal søge indflydelse og magt på 7 centrale steder i samfundet. Religion, familie, uddannelse, medier, underholdning, kunst og kultur, økonomi og forretning, regering og politik. Og det bygger på det, vi kalder dominionisme. Det bygger på magt. Det der er den magt, de kristne skal tage over samfundet. Det de siger, det er, at Kristus har autoritet over dig, og jeg er hans repræsentant. Det er det, vi har hørt igennem hele kirkehistorien, og det er det, vi hører også både i russisk og i amerikansk evangelisk kristendom i dag. Man blander teologi og totalitær magt sammen. Det er et politisk evangelium, det er et politiseret evangelium. Kristne skal kontrollere, det er det, der bliver sagt. Religion, familie, uddannelse, medier, kultur, økonomi og regering. Og de var noget, da Charlie Kirk, det forfærdelige mord, der skete på ham, da han blev dræbt, der havde de, mener de, nogle af dem, nået familien og de unge og uddannelsen og politikken. De havde indtaget 3 af de her bjerge og var godt på vej. Og de håber stadigvæk at være på vej til at indtage de sidste 4 også, for at lave et autoritært, kristent styre. Så det er adventstid. Og adventstiden skal vi bruge til stille forberedelse, bod og eftertanke, til meditation over håb, fred, glæde og kærlighed. Og vi skal have fokus på vores eget sindelag i forhold til den Kristus, som vi forventer. Hvem er det, han søger, når han kommer tilbage? Er det de mægtige? Er det de indflydelsesrige? Er det de rige? Hvem er det, han kommer for, når han kommer tilbage? Og så er det kun at sige, at salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden. Amen. Salige er de barmhjertige, for de skal møde barmhjertighed på den store dommens dag. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Jeg ved godt, indtil i dag, så har vi læst det her sådan lidt symbolsk, og han mener det måske ikke helt, men hvad nu, hvis han mener det? Hvad nu, hvis han mener det her, Jesus? At det er dem, han kommer efter. De ydmyge skal arve landet og glæde sig ved megen fred. Jesus, han siger sådan her i Matthæus
når engang, at alle kommer ind for den store domstol, så vil jeg spørge dem, jeg var sulten, og I gav mig noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig noget at drikke. Jeg var fremmed, og I tog imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig tøj. Jeg var syg, og I så til mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Der vil de retfærdige sige til ham, Herre, hvornår så vi dig sulten og gav dig noget at spise, eller tørstig og gav dig noget at drikke? Hvornår så vi dig som fremmed og tog imod dig, eller nøgen og gav dig tøj? Og kongen vil svare dem, alt hvad I har gjort mod en af disse mine mindste brødre, det har I gjort imod mig. Amen. Det er kriterierne, når han kommer tilbage. Det er det folk, han ser efter. Det er det her folk. Amen. Det er det her evangelium, der er blevet forkyndt om Kristus, og det er også det folk, han ønsker sig, når han skal tilbage. Det er derfor, det er så vigtigt for Paulus at sige til Filipperne, I skal have samme sind overfor jer hinanden, som var i Kristus. Fordi det er det folk, Jesus kommer tilbage efter. Og vi slutter af med det her skrift. 2. Peter 3, 11-12. Kunne I nå at følge med? Jamen, jeg tænker på hele prædiken. Jeg har vist talt hurtigt, har jeg ikke det? Men det er jo også Markus evangeliet. Det er det hurtige evangelium. Han siger straks 41 gange. Det er action evangeliet, ja. 2. Peter 3, 11-12. Da nu alle disse ting må gå i opløsning, hvor helligt og gudfrygtigt bør I da ikke leve, mens I venter på, jeg fremskynder Guds dags komme, da himlene skal gå op i lure, og elementerne skal komme i brand og smelte. Så det her, det er Peters adventsbudskab. Han siger, når nu vi ser, at tiden nærmer sig, hvor helligt og gudfrygtigt bør I da ikke leve. Så Peter, han fører os tilbage til Simeon og Anna. Det er simpelthen en tilbageførsel til det. De levede stille og helligt og gudfrygtigt og tjente Herren i templet dag og nat. Og de fik lov til at se Messias, Guds frelse. Og så siger Peter, tiden stunder til, Herren kommer igen, og dem, der får lov til at se Herren, det er den samme slags folk, som så ham første gang. Det er de stille, de gudfrygtige og de hellige. Amen. Så lad os bruge adventstiden på stille eftertanke og selvrensagelse, med fokus om, hvem det er, Herren han kommer for, når han kommer tilbage. Amen.